Andreas, filmer du? Ja. Man tog kræfter med silden. Den her, den får jeg jo aldrig op, mand. Der er kræfter med havret hernede. Andreas, filmer du? Ja. Har du filmer, Andreas? Fordi hvis jeg mister den, så har du stadigvæk beviset. Kraftedeme, mand. For jeg har jo aldrig op det her, Andreas. Jeg tror på dig. Du skal. Den skal køres helt træt, så skal den herop. Det gør jeg. Køres helt træt, og så skal den langsomt herop. Filmer du? Ja. Jeg filmer hele tiden. Andreas, giv mig lige en klud. Giv mig lige en klud. Nej, tasken. Kom nu. Inden jeg mister den for helvede. Yes. Så rolig nu, rolig. Vi går og nakker den herovre. Ja. Sådan! Andreas. Så sker der noget. Kæft, mand. Der var sgu havret hernede. Kæft, mand. Prøv lige at se, mand. Nej. Den er flot. Den så satan. Og så ud i net, mand. Hold kæft. Kan vi finde store sten, Andreas? Jo. Nu nakker vi den. Find en god rund sten. Ja. Jeg filmer stadig, bare rolig. Jeg behøver jo ikke at filme nakkerne her. Ja. Stormesteren. Prøv lige at se. En flot havre. Yes. Det sjove er, at den tog den lige nøjagtigt